Velkommen til den video. Den her skal jeg ud for at vise, hvordan man downloader X-Ray. Her trykker man. I går helt ned. Trykker der. I beskrivelsen står der, hvilken hjemmeside hedder, hvilken side den hedder, hvilken side, hvad siden hedder. Så går jeg ned på den der øverste her. Det er vigtigt, at det er den der. Trykker jeg der. Så kommer jeg ind på den her. Så trykker jeg download. Behold. Så trykker I der derefter. Og den der. Ja. Så skal der stå 1,8,8. Ellers virker det ikke. Jeg har prøvet. Hvis det ikke står på den der